Her har vi bog 5, hvor vi er nede på Marina Beach en dag. Det er lige hernede, hvor jeg bor. Og med grillaften om aftenen, det er altid mig, der ender med at grille. Så jeg er faktisk ved at være rigtig god grillmester. Så elsker vi alle sammen Ben & Jerry's is, så vi købte hver sin og kunne så dele med hinanden. Så holdt vi 4th of July, som er uafhængighedsdagen herovre. Vi var nede på Pluto og få frokost. Jeg skulle desværre arbejde om aftenen, så jeg fik ikke mulighed for at prøve at fejre det her. Men det går helt amok med fyrværkeri og så videre. Lidt billeder med Asha, vi er ude at handle, og jeg har lavet dansk mad med lasagne, og rigtig gode hylder vi har her i huset. Der skal ikke ret meget til, før de fyldt ned, og jeg havde mad ud over det hele. Skønt, men så fik jeg rundt op. Så var der lige pakke hjemmefra. Rigtig, rigtig dejligt. Og min mors fødselsdag, som blev fejret med flag, og jeg havde sendt en gave hjem, og der var flag over det hele. Og så er der lige en side her, jeg lidt mangler, fordi jeg kan ikke lige finde ud af, om jeg skal have et billede ekstra ind, eller hvad. Jeg skal lige have sørget for at få lavet alt nu her til sidst, der mangler rundt omkring. Så var vi inde og se den sidste Harry Potter film. Det var mega fedt. Og så var det jo en del af min klasse, at vi skulle lave en makeover. Det gjorde vi på Tina. Det er en lang og træls historie, men det endte godt. Og Ebba og jeg, som lavede det meste, vi havde det rigtig, rigtig sjovt med at vælge tøj ud. Tina kunne prøve på. Vi lavede også en helt makeover aften, hvor Tina var med hjemme ved os, og hvor jeg ordnede hendes hår og makeup med lidt hjælp fra Ebba. Og så lavede vi altså et fotoshoot. Så før billeder og efter billeder. Jeg havde næsten lavet hele opgaven. Det endte med et A. Så er der lidt billeder fra haven og med Asja. Endnu en tur til IKEA. Endnu flere ting blev der købt, blandt andet rugbrødblandinger. Så var min familie over fra Sjælland på besøg. Det er min mors fætter, hans kone og hans 2 piger. Så dem var jeg nede og møde og hang ud med og var rundt med og var på Cheesecake Factory spise. Det var rigtig dejligt. Så havde jeg jo købt rugbrød i IKEA, så det skulle nydes. Hjemmebagt rugbrød, pålæg, chokolade og æg. Så begyndte Asja og jeg, vi har været i legegruppe. Der er lige nogle billeder af. Sidste dag på skolen. Jeg fik et rigtig flot A, og det skulle helt sikkert fejres på Taco Tuesday, så der fyrede vi den af. Det var sidste dag med eksamen. Så havde vi aller sidste dag, hvor vi hver især skulle have noget med. Så jeg lavede frikadeller. Og det skulle fejres med en bytur i bysområdet. Det var vildt. Se bare, hvor fuld mig er. Og det var en torsdag. Heldigvis skulle jeg først noget sent fredag. Så skulle vi da lige prøve, hvordan det er at være på en stripbar. Jeg passede Asja lørdag aften. Havde fået lov til at gøre mig klar. Og så videre og drikke lidt imens. Bare det var en enkelt eller 2. Så tog vi ned på stripbar med Tina og Tanja. Det var en fin oplevelse, men ikke ligefrem noget, der var særlig spændende. Asja og jeg var nede ved Palace of Fine Arts for at føde endnu en gang. Så havde vi frokostaftale en gang imellem med Tina, nede på Plutus. Asja har fået hans første hårklipning. Det klarede han faktisk ganske udmærket. Og endnu flere billeder fra legegruppen. Så har jeg fået endnu en gave hjemmefra. Og denne gang med en masse videoudklip, slik selvfølgelig. Og så var jeg til mit første poolparty. Det var her, jeg mødte danskeren Henrik, som jeg har snakket meget med siden. Det var mega fedt at prøve. Så startede jeg på min nye fashionklasse, som har meget med fashion shows at gøre. Og Asja var rigtig, rigtig god til at prøve at spise selv. Det hele endte bare i hovedet og på gulvet. Så var jeg en tur i byen med min svenske veninde Emma.
Jeg fik skåret med den her fine røde ballon, som jeg rent faktisk stadig har, og der er stadig luft i den. Og det her det er helt tilbage i august-september måned. Så er vi også på Vessel dagen efter, som er blevet mit stamsted, selvom det faktisk er virkelig længe siden, jeg har været der nu. Endnu flere festbilleder. Så holdt vi fashion show på Temple, som også er en natklub, hvor jeg var med til at hjælpe. Det var mit første fashion show, jeg lavede. Det var faktisk rigtig, rigtig sjov at prøve. Og jeg var faktisk, hvis jeg selv skal sige det, rigtig, rigtig god til det. Jeg er altid meget koordineret og havde faktisk også styr på alle tingene. Med rækkefølge og så videre her med, hvem der skulle ind hvornår. Det var fedt. Så var mig og min veninde Irina i byen bagefter. Så har vi barbecue hjemme med mig. Sammen med Jens og Jenny, som er dansk par, jeg har mødt. Og Erik. Dengang var det så Erik og Henrik, der var barbecue-mester, men det var de faktisk ikke særlig gode til. Det kunne jeg lige så godt have gjort bedre selv. Der var vi nede på Temple i byen. Og dagen efter var vi på Stinson Beach. Det var godt nok rimelig overskyet, men alligevel dejligt at komme ud til vandet og slappe af. Så har jeg mine 6 måneder, hvor jeg har været i USA, som jeg havde time. Og så kom jeg til at nævne det for min klassekammerat Anthony. Og så synes han helt sikkert, at vi skulle ud og fejre det. Så vi var oppe og få lidt snacks og lige en drinks. Med en rigtig fed udsigt ud over byen. Og så var der Norwegian Party i den skandinaviske klub, jeg er medlem af. Så endnu mere fest. Slut på bog 5. Så er vi klar med bog 6, fra der var i Arizona og besøge Nina. Arizona var faktisk rigtig fedt at besøge, fordi klimaet og så videre er jo helt anderledes. Det er jo meget mere ørken og så videre. Som man kan se heroppe fra flyveren. Noget helt andet end at være i Danmark, og for den til skyld også Kalifornien. Og så er der mega varmt. Og masser af ulækre dyr. Blandt andet den her kæmpe edderkop. Hvor I kan se, det her det er en ispind. Så stor var den. Den lå heldigvis død ved poolen, da vi kom hjem. Her bor Nina. Hendes far var så sød, eller værtsfar var så sød, at lave nogle drinks til os, der kom. Så skulle vi selvfølgelig på skorpionjagt med skorpionlys, så sådan ser de ud, når man lyser på dem om natten. Sådan ser de ud, når man fanger dem. Det sjove var, at vi kiggede på skorpioner med vores skorpionlys, og så havde vi almindelige lommelygter med for at holde øje med slanger også. Så det var rigtig hyggeligt. Så fandt vi et World Market, hvor de har alt muligt dansk, så jeg fik Marie kiks, de havde Carlsberg øl, de havde havregryns småkager. Så var vi lige forbi McDonald's for en frokost, så vi fik altså købt Verdi, forskellige Haribo-slik, Nutella, Marie kiks, mine yndlings slikstænger. Og så stod den ellers på Nutella med smør ovenpå. Det var mega varmt i Arizona, så det betød da helt sikkert også, at vi skulle en tur i poolen og drikke også dejlig Verdi. Og en rigtig fantastisk solnedgang. Det her helt herude, det er bare kanten af poolen, og så går det lige ned. Det er ret fedt at ligge derude. Kig på solnedgangen. Så mangler lige 2 sider her med vores drive-in biograftur. Det er fordi, jeg mangler lige at få en side med. Eller få et billede med de film, vi så. Men det ligger herovre, så man kan lige se lidt. Sådan sad vi altså i bilen. Og så op på en kæmpe skærm. Så drive-in. Det var faktisk ret fedt. Så er vi Out of Africa, en dyrepark, hvor vi så en masse vilde dyr. Man kunne give girafferne gulerødder fra munden af. Det gjorde Nina rent faktisk. Masser af løver. De havde også et tigershow, hvor de legede egentlig med tigerne inde i den der store indhegning. Og så synes tigerne lige, han var lege lidt med hans ben. Det er egentlig bare som at se nogle store katte lege rundt. Det var egentlig rædt fedt. Og Nina, hun er rædselsslagen for slanger.
Så jeg tror, vi brugte cirka en halv time på at få hende hen til slangen, og tæt nok på, og til sidst så rørte hun også ved. Jeg vil sige, at jeg er heller ikke vildt stor fan af slanger, men det med, at hun var så bange for, det gjorde, at jeg ligesom følte mig måske lidt mere forpligtet til at være den stærke, og så glemte jeg egentlig lidt, at jeg også selv var bange for dem. Så det var meget fedt. Og så varmt som det er i Arizona, så var en iskold is velfortjent, vil jeg sige. Helt uden tvivl. Og der er den der safaribus, som vi var rundt og køre i for at se alle dyrene. Så er vi dagen efter, hvor vi er ude på lidt shopping, og hvor der også var is. Så det var virkelig varmt der. Det område, hun bor i, altså det er bare ørken, men det er flot, synes jeg egentlig. Jeg kan godt lide alle de her kæmpe kaktusser og sådan nogle ting. Helt andet planteliv end bare i Californien, hvor jeg bor, men selvfølgelig også i Danmark. Det er da sundt, vi vil lige ud og gå en lille tur med. Det er godt nok sød. Så store er kaktusserne, I kan se i forhold til mig. Og den sidste dag var vi lige nede i en lille park, og så var vi nede og få aftensmad på en kinesisk restaurant sammen. Så det var rigtig, rigtig hyggeligt og rigtig spændende at være i Arizona og se en helt anden verden, end den jeg bor i lige nu. Slut på bog 6.